Og så skal jeg lige redigere det. Så det passer med det shorts der. Kom nu lidt, mand. Nå, jeg kommer nu. Nej, det var ikke så. Okay. 3 kills. Giv mig et ace, giv mig et ace. Nej, der er en i midten. Et til. Giv mig et til, mand. Kan du også huske det andet klip, vi lavede sidst? Nej. Kom nu med ace. Kom, klip det. Amdi, klip det. Ham der ace. Ja. Ham der ace.